Hej Møre, det er en tidlig morgen i april, og jeg er taget til Nymnegab, toppen af Naturpark Vesterhavet. Og det er jeg, fordi herude er der rigtig gode chancer for at opleve Danmarks eneste giftslange, nemlig hugormen. Og det er netop hugormen, skal handle om denne her gang. Og jeg har taget ud til Nymnegab, som ligger i toppen af Naturpark Vesterhavet. Og for jeg ikke ved, hvor Naturpark Vesterhavet ligger, så ligger det helt over vestkysten, over ved Varde Kommune. Og det er en meget stor naturpark. Den strækker sig helt ned fra Blommenshuk i syd, og så hele vejen herop til Nymnegab. Altså et stort naturområde på 22.500 hektar. Virkelig et kæmpe område. Og det indeholder en masse fed natur. Lige fra strande til klitplantager til klitheder til søer. Jamen alt muligt. Der er så meget fedt natur her i Naturpark Vesterhavet. Og i dag har jeg altså tænkt mig, at jeg er på jagt efter hugorme, Danmarks eneste giftslange, fordi dem er der rigtig stor mulighed for at se netop i april måned på sådan en dejlig solskinsmorgen her. Så jeg vil læse turen ned af en sti, der faktisk hedder Hugormestien, og så vil jeg håbe, at jeg kan spotte en hugorm eller to. Så når jeg er, velkommen til Naturnørd. Wow! Nej! Yes! Prøv lige at se. Du er ligesom sådan en papegøje nu, da. Hold da fast, mand. Den her, den vil jeg spise. Men lad os så komme i gang. Vi skal have fundet en hugorm. Og så handler det altså om at bevæge sig så stille som muligt rundt i landskabet. Fordi det er ikke fordi, de hører særlig godt. Men de kan simpelthen mærke vibrationer, når vi kommer gående. Så det er med at gå forsigtigt frem. Og så holde øje. Og de vil højst sandsynligt ligge lige nu et sted, hvor der er læ. Hvor de kan ligge og sole sig. Det er nemlig sådan, at hugorm er et vekselvarmedyr, det vil sige, det skal ligge noget tid i solen få varmen, før den ligesom kan gå ud på jagt. Og hugorm er jo som sagt vores eneste giftslange. Og det den primært lever af, det er enten mus eller firben. Og strategien er lidt forskellig, fordi musen kan ikke tåle hugorms gift. Så hugorm, der den jager mus, så ligger den som regel stille et sted og venter på, at musen kommer forbi. Eller den går på jagt efter musen. Og når så musen er inden for omkring 15 cm, så har den her med, så hugger den hurtigt. Og musen låser væk, men dør efter få minutter af den her blodgift, som hugormen har. Og så kan hugormen simpelthen finde musen ved at dufte sig frem til den. Og så sluger hugormen musen helt. Firbenene derimod, de er tolerante over for hugormens gift. De dør ikke af det, så der må hugormen simpelthen blive fat i det her firben her. Og så skal den simpelthen sluge firben med det samme. Det er simpelthen måden. Og så har vi jo en anden slangeart også i Danmark. Det er Natrix natrix, som den hedder på latin. Altså snoen. Og det er jo en kvælerslange i modsætning til hugorm, som er en giftslange. Snoen, den hugger om byttet, snor sig rundt om, kvæler byttet og sluger byttet helt. Så det er lidt seje, synes jeg. Men vi skal altså finde en hugorm, så lad os komme sted. Men at finde en hugorm her, det er lidt som at lede efter en nål i en høstak. Men det er jo det, der er lidt fedt. Altså jagten på at finde det her dyr, som rigtig mange mennesker er bange for. Og det er der altså ikke nogen grund til. Hugorm er giftig, ja. Men så længe man holder en god afstand, eller som jeg har store støvler på, så kan der altså ikke ske noget. Hugorm kan kun hugge de der omkring 20 cm. Så længe man går i noget ordentligt fodtøj, og man ikke piller ved den med hænderne, så skal man ikke være bange for den. Men man skal have respekt for den, det skal man altså. Så husk, hvis I er ude og lufte hunden. Hunden skal selvfølgelig være i snor. Og hvis I så møder en hugorm, så lad ikke hunden komme for tæt på, fordi for hugorms gift er så også skiftet for hunden, så hold hunden tæt på jer. Men jeg leder og leder og leder og lister rundt i håb om at finde en hugorm. Men som sagt, det er ikke nemt. Hvis vi lige prøver at tage historiebrillerne på, og så kigger lidt nærmere på Nymnegab, så var det jo i hele 1800-tallet stort set et utroligt vigtigt fiskerleje. Nok et af de mest vigtige fiskerleje langs hele vestkysten. Og det var det altså fordi, at der var fri adgang både til fjorden og ud til havet. Men den her åbning til havet, den havde man altså en del bøvl med. Den havde det med at sende til hele tiden. Og det kæmper man altså med i mange år. Men det hele løste ligesom sig selv, fordi i starten af 1900-tallet, der gravede man den her nye kanal op ved Hvide Sande, og så flyttede hele havfiskeriet altså op til Hvide Sande. Nu her, der er det bare et flot naturområde med dejlige store søer, hede klitlandskab og forhåbentlig masser af hugorme, som vi finder lige om lidt. Men lad os følge hugormestien og håbe på, at den lever op til sit navn, og at der altså gemmer sig en masse hugorme langs med stien her. Men lige hvor jeg går nu her, der er der så skygge, så det duer ikke. Hugorme, den vil altså nu ligge, hvor der er sol, som for eksempel herover i kanten her, hvor den kan ligge ud i solen, og hvis den bliver nervøs, hvis der kommer fare, så kan den trække ind i buskadset.
Så det er de steder, vi skal kigge. Men jeg må sige, det er et flot område at lede efter hugormen i. Men hugormene, de gemmer sig lige i dag. Jeg har let nu i en halv times tid, og har så ikke spottet nogen endnu. Men så hurtigt giver jeg ikke op. Ja, selvom jeg ikke finder nogen hugorm herude på broen, så er jeg nødt til lige at gå ud og nyde udsigten. Nej, hvad så? Der er en landsval. Undskyld mig. Ej, kan I se den derovre? Ej, det kan I ikke. Ja, undskyld, men jeg bør altså bare lige helt op og køre over og se årets første landsvale. Det kan altså bare et eller andet. Altså, når svalen, landsvalen er kommet tilbage fra Afrika, så er det bare forår. Så yes. Nu mangler vi bare at finde hugormen. Jeg vil sige, det område, jeg er kommet til nu her, det ser noget mere lovende ud. Jeg er lige kommet ind for et langt stykke her, hvor der er meget pilekrat og høj græs langs med stien. Og der er ikke ret meget sol til hugormen kunne ligge solbad i. Herude, der er lyng nu her, og det er mere åben og flat. Umiddelbart, så ser det mere lovende ud det her. Og allerede nu her, lige før, der så jeg en lille mindre skovfirben, som lå herover og solbadede. Men jeg nåede så ikke lige at vise den, til jeg enten smuttede ind. Og det er det, når de ligger og solbader, når de først har blevet varmet op, så har det altså med at smutte, medmindre man er helt stille. Så nu lister jeg lige rundt og håber på at kunne finde det her hugorm her. Jeg skal vise jer en. Hov, der er den. Der er den. Så var den der. Dagens første hugorm. Kan jeg se den? Kan jeg se den? Jeg zoomer lidt tættere på. Ej, endelig mand. En rigtig fin hugorm med hund. Læg mærke til, at den er sådan meget brun i farven. Den er ikke grå. Og de her brune hugorm, det er altså hunderne. For hannerne, de er mere grå og sorte i det. Så her har vi altså en flot hund her, der ligger og gør sig helt flad. For netop at suge så meget varme som overhovedet muligt. Ej, hvor er hun bare fin. Og læg mærke til det her zigzag-mønster ned ad ryggen, som jo kendetegner hugormen. Og her har vi som sagt en hund. Hunden kan dog også være helt sort, men det har jeg aldrig set herovre i Vestjylland. Men det kan man finde andre steder i landet. Nej, hvor er hun bare fin. Og så lykkes det endelig. Nøj, hvor har jeg lidt længe efter, lille ven. Yes, man. Efter halvanden times eftersøgning, så lykkes det mig endelig at finde en hugorm og vise den til jer. Sådan. En flot hund her. Brun i farven. Det er jo typisk hunderne. De er jo det her med at brune i farven, hvor han er de mere grå og sorte. Og hun lå rigtig og gjorde sig bred for at suge solen til sig. Det er jo sådan, at når hugormene vågner fra vinterdvalen, de sover jo hele vinteren. Hannerne, de har det med at vågne først, og de skal være klar, varme, når hunden så vågner op, som typisk er her i starten, midten af april. Og så er det så, at de mødes i de her parringsområder, fordi typisk, når man finder en hugorm, så kan der faktisk være flere hugorm tæt på. Så får de parret, så går der altså noget tid, og så er det så hunden, hun føder levende unger. De ligger ikke æg, ligesom vores snogen gør. Hugormen føder levende unger. Og de små unger, når de kommer frem, så er de ikke større end en blyant, og de er lige så giftige som de voksne. Og de har det altså med at bide mere, end de voksne gør, fordi de ved ikke lige helt, hvad de skal gøre i den her store nye verden. Så de er lidt mere hissige, end de voksne de er. Jeg har lidt tid nu. Lad os prøve at se, om vi kan finde en han. I tror, det er løgn. Den første hugorm, jeg så, det var kun lige 50 meter ned ad stien der. Og nu kommer jeg lige rundt på hjørnet her, der ligger en mega hyggelig lille sommerhus her. Og jeg kan simpelthen på afstand se, at der ligger en hugorm lige hernede. Men jeg prøver lige at snige mig rundt om, og så kigger vi lige på den på afstand først. Men fedt, hugorm nummer to. Vi kigger først lige her på afstand. Kan I se den hernede? Jeg kommer lidt tættere på her lige. Den ligger der. Den ligger lige der. Jeg prøver at komme tættere på. Nu er jeg kommet tættere på. Vi zoomer lige helt ind på den. Det er endnu en hund, den her. Lidt mindre end den anden. Men prøv lige at se den. Og jeg spotter den simpelthen på lang afstand. De her zigzag-striber nede i græsset her. Ej, hvor er det fedt, mand. Åh, den er fed. Ligger rigtig her og varmer sig. Prøv lige at nyde den. Danmarks giftslange. Jeg vil ikke forstyrre hende mere. Det er vigtigt. Hun får masser af ro, så hun kan varme sig op, så hun er klar til parringssæsonen, så hun kan lave masser af nye hugormunker til os. Men yes, dagens anden hugorm er i hus. Sådan. Og endnu en hund. Nu kunne jeg jo sådan set godt tænke mig at vise jer en han, så hvad siger I? Lad os gå ud og finde en han. Det er i hvert fald planen. Men om de vil findes, det er så lige det. Men jeg er godt tilfreds over at allerede have fundet to hugorm på turen. Sådan, mand. Ved du hvad, folkens, vanvittigt ved ingen ende tage. Jeg er stadigvæk ved det lille sommerhus her. Og jeg gik bare lige ned ad stien her og tænkte, nu skal jeg lige finde en han. Så kigger jeg nedad her, så ligger der sommer endnu en hugorm.
Den ligger dernede, og den ser faktisk rimelig stor ud. Vi zoomer lige ind på den. Kan I se den? Den ligger der. Den ligger lige i modlys, men det ligner altså, det er endnu en hund. Vi prøver lidt tættere på. Hun ligger der og soler sig. Hun er lidt svær at se. Hov. Nu er hun lidt nervøs nu. Jeg tror, hun er smut. Lad os se. Nu bliver hun lidt forstyrret af mig. Prøv lige at nyde hende, mand. Mega fedt. Hvor er det fedt, mand. Tredje hugorm for i dag. Sådan. Jeg er helt høj over det her, mand. Tre hugorme inden for så kort afstand efter at have let i halvanden time, tror jeg. Lige pludselig er der bare hugorm overalt. Jeg har ikke ret lang tid tilbage af dagens tur, men lad os lige fortsætte ud af stedet her, fordi her, der er der godt nok hugorme. Nu er det jo for alvor virkelig med at kigge godt efter, fordi at hugorme, de er bare ude her. Men nu kunne jeg jo rigtig godt tænke mig lige at vise jer en hand også, fordi ja, nu har jeg lige vist jer tre hunder. Så hvad siger I, skal vi ikke lige se, om vi kan hive en hand op af hatten et eller andet sted? Altså normalt så ser man jo flest hanner. I dag ser jeg kun hunder. Hvor er hannerne henne? Ho. Helt stille. Hapsen. Haha, yes, mand. Den tur her, den er bare for genial. Prøv lige at se her. Ja, okay. Det er så ikke en hugorm, så har jeg ikke taget den med hånden, vel? Det er en stålorm. Og det her, det er jo simpelthen firbenet, uden ben. Nu ved jeg godt, det var en hugorm med tur. Men der så lige ligger en stålorm her, så man er nødt til lige at kigge på den. Hva? Ej, hvor er den fin. Og så er den stålorm her, de er altså helt ufarlige. Dem kan man altså godt samle op, hvis man bare er helt rolig, fordi de er ikke giftige. Og ja, de kan ikke bide. De lever af små snegle og små insekter, så de er helt ufarlige for os mennesker. Men man skal altså være rolig, fordi de kan altså godt smide halen, ligesom de andre fireben. Det ser ud til, at den har gjort på et tidspunkt. Derfor er jeg ikke nervøs for at samle den op. Men nej, hvor er den fed. En stålorm. Rigtig god sidegevinst på ens hugormetur. Sådan, mand. Nymenegade, toppen mand af tur på Vesterhavet, leverer bare i dag. Det er så lækkert. Tre hugormehunder, og nu en flot stålorm. Yes! Kan jeg næsten ikke forlange mere. Altså, tre hugorme og så en stålorm inden for 10 minutter. Det er simpelthen kanon. Men jeg læser lige tilbage til stedet, hvor der var to hugormehunder meget tæt på hinanden, fordi vi er i parringstiden, og hannerne, de burde være i nærheden af hunderne. Så vi læser lige der tilbage, og så krydser jeg fingre for, at jeg lige kan finde en hugorme han til os. Bare lige for at være grådig. Kan I se dernede? Der ligger et lille skovfirben her. Men de er lynhurtige, så snart jeg rører mig, så smutter den altså. Men her har vi altså dagens tredje krybdyrart. Et skovfirben. Hvad siger I så? Der var så dagens tredje krybdyrart. Et skovfirben. Super lækker, mand. Der er lige nu, der er der bare krybdyr overalt, Håb. Men altså, Nymindegab. Toppen af Naturpark Vesterhavet, udover at være kendt som et rigtig godt spot til især hugormejagt, så er der også kendt for at have noget af Danmarks bedste lys. Og det har så tiltrukket rigtig mange kendte malere gennem tiden for at komme op og male nogle flotte malerier om naturen heroppe. Nogle af de mere kendte, i hvert fald som jeg kender, det er Laurits Tuxen og Johannes Larsen. Begge de to kendte malere, de har så været heroppe og male mange gange. Og hvis I er til de her kunstmalerier, så vil jeg lige anbefale Nymindegab Museum, de har vist over 200 af de her Nymindegab malerier hængende. Så hvis I til den slags, så besøg Nymindegab Museum. Bare godt råd. Jeg vil fortsætte hugormejagten. Jeg er lige kommet tilbage til den første hugormehund, og hun ligger igen ude og soler sig. Hun ligger hun bare helt perfekt sammenrullet her. Nej, hvor er hun bare fin. Nyd hende lige. Var hun ikke flot? Ja, jeg tænkte, jeg skulle lige kigge til hende igen. Og hun var igen trunget ud i solen og lå og solede sig. Super smuk hugorme hund her. Og der er bare et eller andet fascinerende over de hugorme der. Og jeg tror, grunden til, at mange frygter dem, selvfølgelig er det, fordi de er giftige, men også fordi, de ser jo lidt onde ud. Det der øjenbryn, de har hængende der, og de der røde øjne, de ser sådan lidt giftige ud, men det er det selvfølgelig også. Og hvis I skulle være uheldige at blive bidt, så skal I bare tage det helt med ro, og så skal I søge lægehjælp. Fordi det er jo en blodgift, de har, så hvis I bliver helt vildt op og kører stresset, så pumper blodet hurtigere rundt, og så spreder giften sig hurtigere. Så tag det med ro, søg læge, så skal alt sammen nok gå.
I tror simpelthen, det er løgn. Jeg er næsten tilbage ved bilen nu her, og så lige før, der skete det her. Der kommer simpelthen en hukkerum kravle over stien, og jeg når lige at bremse den med min fod, for lige at kunne vise den til jer. Og så poserer den bare mega flot for kameraet der. Endnu en super flot hund, og normalt så ser man ellers klart flest hanner, når man går på hukkerumjagt. Men lige i dag, der blev der altså 4 hukkerumme hunder, og ikke en eneste han. Og så var der lige en flot stålorm også. Så jeg er ovenud tilfreds. Ja, så var der også lidt skovfyrben. Så jeg er mega meget tilfreds. Hvis jeg selv har fået blod på tanden på at opleve de danske hukkerum, så vil jeg bare sige, at Nymindegab, toppen af Naturpark Vesterhavet, er et rigtig godt spot. Men pas nu på, hold nu god afstand, ikke forstyrre dem alt for meget. De har masser, de skal nå. De skal nemlig producere nye hukkerum, så... Men hvis I vil blive klogere på Naturpark Vesterhavet, så gå ind på deres hjemmeside eller Facebook-side. Jeg skal nok lige smide links ned i kommentarfeltet. Så er det bare ud og opleve naturen med jer. Nu er vi til en påskefrokost. Vi ses. Kan I have det? Hej.